Vi skal kigge på erhvervsstrukturen nu. Og erhvervsstrukturen er det måde at beskrive, hvordan de forskellige virksomheder er fordelt under nogle forskellige brancher, under nogle forskellige erhverv. Så vi kigger på, hvilken andel, det vil sige procentvis for eksempel, eller hvor store de er i forhold til hinanden. Og overordnet skilles der så mellem tre hovedgrupper. Og de tre hovedgrupper er de primære, de sekundære og de tertiære erhverv. De primære erhverv, det er karakteriseret ved, at man for eksempel udnytter naturgivende ressourcer, og det gør man til nogle råstoffer. Det kunne for eksempel være en rubinmine, men det kunne også være kartofler nede i Sydgrønland, eller for eksempel noget fiskeri. Så nogle eksempler på brancher kunne være det her råstofudvinding, rubinmine, landbrug, kartofler, fiskeri, Royal Greenland, eller det kunne egentlig også være et gartneri. De sekundære erhverv er så ved, at man har noget med varefremstilling at gøre, det vil sige, at vi er inde i forhold til noget med en produktionsvirksomhed, og det vil sige, at de bearbejder, altså de råstoffer, som vi har udvundet, det bearbejder de til noget andet. Nogle eksempler kunne også være noget bygge anlæg, det kunne være noget forskellige former for industri, eller noget energi og vandforsyning. De tertiære erhverv, det er karakteriseret ved, at de så producerer serviceydelser. Eksempler på brancher kunne så være transport, kommunikation, finansiering, men det kunne også godt være handel ved, at handel har den service i sig, at det gør produkter tilgængelige for kunderne eller forbrugerne. Så er sat stort set hele den offentlige sektor i parentes. Det er gældende i lande som f.eks. Danmark, men Grønland, der vil det, er der nogen erhverv eller nogen industri, der f.eks. er 100% ejet af selvstyret, så derfor står den lidt i parentes. Erhvervsstrukturen i Danmark, og mens jeg nu gennemgår den her, så vil jeg gerne have, at I måske tænker lidt over, hvordan har den så udviklet sig i Grønland. Hvis vi kigger på udviklingen her, og det her det er så i den relative beskæftigelse, det vil sige, hvor mange der arbejder, antal mennesker, der arbejder inden for de forskellige erhvervsgrupper. Der kan vi se, at det er fra 1820, at i starten var der rigtig mange i Danmark, der arbejdede inden for landbruget, for eksempel, eller med fiskeri, eller råstofudvikling, men primært landbrug og fiskeri. Og det har så ændret sig hen over tiden og blevet mindre og mindre. Det vi så også kan se, det er, at service eller sekundære erhverv i forhold til industri blev også ret store i løbet af årene, også omkring især de 1950, tror jeg, det må primært være, og hvorefter de tertiære erhverv har så taget over til i dag, hvor vi så primært er faktisk blevet det, man kalder et servicesamfund. Vi kan så kigge her på antal beskæftigelse fra 2002 til 2012, det vil sige en forholdsvis nutidig 10-årig periode. Hvis vi kigger på det, så kan vi se, at der er sket nogle ændringer i det primære erhverv, at det stadigvæk falder, og den er faldet med 22%. De sekundære erhverv er også faldet lidt med 17,8%. Og så har vi de tertiære erhverv, der er steget lidt i forhold til antal beskæftigelse til 5,2%. Vi kan også se, at i samtlige erhverv, der er antal beskæftigelse faktisk faldet lidt over den her 10-årige periode. Hvis vi kigger på selve erhvervsstrukturen i forhold til produktivitet, og produktivitet, det beregner man ud fra bruttotilvæksten i faste priser, det vil sige, hvor meget man har produceret i priser inden for de enkelte erhverv. Det dividerer man så med antal, der så har været med til at skabe den her bruttotilvækst i de forskellige erhverv. Og der kan vi se, at de primære erhverv, det er faktisk faldet i produktivitet fra 2002 til 2012. De sekundære erhverv er steget til 15,3%, og de tertiære erhverv er også steget lidt med 7,1%. Vi snakker her om nogle produktivitetsforbedringer, som der især er foregået inden for de sekundære erhverv. Og det vil sige, at fra 2002 og fremad, også lidt før, der ville det være primært i forhold til automatisering, at de her forbedringer er sket. Hvis vi hurtigt skal opsummere, så er der tre hovedgrupper, de primære, de sekundære og de tertiære erhverv. Man kan sige, at de primære erhverv er blevet meget mindre, de sekundære er blevet lidt mindre, eller holder niveau her over den sidste periode, og de tertiære er blevet større. Vi kan så analysere den erhvervsstruktur, ligesom vi har gjort nu. Vi gør det ud fra antal beskæftigelse, vi gør det ud fra produktivitet, men vi kan jo også kigge på erhvervsstrukturen ud fra nogle andre forhold, f.eks. omsætning eller miljømæssige konsekvenser.
Det kunne fx være, at man valgte at kigge på, ja, hvor meget af forurening kommer fra et primært erhverv, hvor meget kommer fra sekundære erhverv, og hvor meget kommer fra tertiære erhverv.